Jeg blev spurgt, om jeg har lyst til at lave en CD sammen med cykelholdet, ikke? Og jamen altså, det synes jeg kunne være meget sjovt, ikke? Vi var alle sammen, som sagt, stået hjemme i bruseren og stået og sunget, ikke? Kunne du så ikke bare nøjes med at synge der? Har du hørt den? Jeg er godt tilfreds med resultatet. Jeg synes egentlig, det fungerer meget godt. Det er sådan lidt... Den er sådan, du ved, den er sådan lidt... Specielt, synes jeg. Altså, det er ikke sådan noget... Tone Rose-sang, som jeg lige vil sige, vel? Altså, det er sådan lidt mere... det er sådan lidt små tjek nu, ikke? Og det synes jeg er meget sjovt. Skal du lave mere musik, Jesper? Nej, det skal jeg ikke. Det regner jeg bestemt ikke med. Det vil være synd for Diva. Kammerat, det er mit tjek.